Først kommer maden ind i munden. Det er her den mekaniske nedbrydning sker. Spytkirtlerne udskiller slim, der indeholder enzymer til at nedbryde enzym. Maden kører så ned igennem spiserøret og ned til maven. Leveren udskiller gallesalte. Maven opbevarer al maden, hvor mavesyren dræber mikroorganismer, og en nedbrydning af protein af næringsstofferne begynder. Bugspytkirtlen udskiller de enzymer, der nedbryder føden. Den udskiller også en base til neutralisering af syren i mavesækken. Tyndtarmen, den første del af 12-fingertarmen, modtager sekreter, væske som afsondres. Absorberes, det er bare fordi man skal igen. I tyndtarmen nedbrydes næringsstofferne til deres byggeelementer. Lige meget. Tyndtarmen, den første del af 12-fingertarmen, modtager sekreter, væsker som afsonderes. Tyndtarmen, den første del af 12-fingertarmen, modtager sekreter, væske som afsonderes af bestemte celler i slimhinden. Fra leveren. I tyndtarmen nedbrydes næringsstofferne til deres byggeelementer. Det der ikke kan bruges, absorberer tyndtarmen føden. I tyndtarmen nedbrydes næringsstofferne til deres byggeelementer. Det der ikke kan bruges, absorberer tyndtarmen, og de ufordøjelige dele kommer til tyktarmen. Tyktarmen. Mikroorganismer nedbryder føden, delvis den salte, og vitaminerne absorberes. Og i endetarmen opbevares afføringen.